Det her er enormt svært for mig at snakke om, men nu kommer jeg altså til at være ærlig om det, fordi jeg tror, der er rigtig mange derude, der har det på samme måde, og der er rigtig mange, der føler, at det er tabu. Det synes jeg også selv, men det har jeg indset, at det er det ikke. Tilbage i februar måned, der blev jeg altså sygemeldt med stress. Det spørgsmål, der er gået igen aller flest gange, det er, hvad mine symptomer var. Og jeg må være ærlig at sige, at det faktisk nok er det sværeste spørgsmål at svare på, fordi jeg ikke selv opdagede det, imens det ligesom stod på. Jeg troede bare, at jeg var træt, altså virkelig træt hele tiden. Jeg kunne på ingen måde overskue helt almindelige ting i hverdagen. Jeg glemte ting meget mere, end jeg plejer. Mit hoved føltes, som om det bare aldrig stod stille. Jeg havde konstant travlt med at flygte fra det, jeg ligesom var i. Og jeg kunne virkelig mærke, at jeg var ekstremt sårbar og blev påvirket af alt. Jeg var ekstremt let tårer. Meget mere, end jeg er normalt. Og jeg fortsatte bare i det, fordi jeg havde en lille håb om, at det jo bare ville gå i sig selv, og det her det bare var en periode. Men det var det ikke. Det blev ved, indtil min krop fuldstændig sagde fra. Den lagde sig ned, den kunne ikke mere. Og så blev jeg sygemeldt med stress i februar. Og det er stadig den dag i dag noget, jeg arbejder rigtig meget med. Arbejder med min krop og ligesom prøver at forstå det hele i fulde lag. Hvis I kunne tænke jer at høre noget mere omkring min sygemelding med stress, så skal I endelig bare skrive løs. Så kan det være, at jeg laver en del 2. Jeg håber virkelig, at I passer på jer selv derude. Og husk, at det er jer, der kommer først. Rigtig god dag.